havde engang tre små øer i Karibien. St. Croix, St. Thomas og St. Jan. Men efter en forudgående folkeafstemning i Danmark, blev øerne og deres befolkning den 31. marts 1917 overdraget til USA for en salgssum af $25 millioner. Dermed sluttede et stykke dansk-karibisk kolonihistorie, der startede 250 år tidligere. Et kapitel i vores historie, som over en periode medførte en enorm velstand, men også et kapitel, som havde en mørk bagside, og som statsministeren i sin nytårstale omtalte som en skamfuld del af vores historie. 100 års jubilæet bliver gennem hele 2017 markeret med diverse arrangementer og udstillinger, både rundt omkring i Danmark og på de tidligere dansk-vestindiske øer. Sønderborg Lokal TV vil med en række temaudsendelser deltage i markeringen af 100-året for salget af øerne. Vi vil sætte fokus på nogle af de mange relationer, historiske som nutidige, kendte som ukendte, som forbinder vores landsdel og grænseregionen med de tidligere dansk-vestindiske øer. I udsendelsen skal vi se på brødremenighedens mission blandt slaverne på de tidligere dansk-vestindiske øer, og hvilke spor deres virke har afsat i nutidens samfund på øerne. I den anledning har vi besøgt brødremenighederne, både i Christiansfelt og på de tidligere dansk-vestindiske øer, St. Croix, St. Thomas og St. John. And the Raven Church has been came initially to the slaves and has been was the church of the slaves. Brødremenighedens missionærer kom til slaverne, og kirken blev slavernes kirke. De første missionærer kom til de vestindiske øer i 1732. Missionærerne kom først fra Tyskland og senere fra Danmark. There are 9 churches in the Virgin Islands totally. Brødremenigheden har i dag 9 kirker på de vestindiske øer. På St. Thomas har vi New Herrnhut, Memorial og Nisky. På St. John har vi Bethany og Emmaus. Her på St. Croix har vi Friedensberg, Friedenstal og Friedensfelt. I'm hoping and I see the relationship continues to grow throughout the Moravian unity, which is the Moravian church worldwide. Jeg håber, og jeg ser, at forbindelsen mellem brødremenighederne rundt omkring i verden stadig forstærkes. Personligt har jeg et godt forhold til pastor Jørgen Beutler fra brødremenigheden i Christiansfeld. Den nuværende brødremenighed er opstået i Sachsen i 1717, hvor grev Zinzendorf tog imod protestantiske flygtninge fra det katolske Mähren. På grevens jorde byggede de en ny by, Herrnhut, under herrens beskyttelse. Og grev Zinzendorf blev selv leder for denne fornyede herrnhutiske brødremenighed. Men man kan undre sig over, hvordan det gik til, at lige præcis disse herrnhutere af den danske konge fik lov til at missionere blandt slaverne i Vestindien. Det har meget at gøre med ham, der var leder i Herrnhut, som hed grev Zinzendorf. Det var faktisk på hans jord, at man byggede Herrnhut. Og han var i København i 1731, hvor han var til kroningsfestligheder for Christian 6. Han var, Zinzendorf var i familie med dronningen. Han mødte faktisk en slave, eller en, der havde været slave, som var kommet til København. Han hed Anton, og han kunne så fortælle Zinzendorf, at hans søster var tilbage på St. Thomas, men der var ikke nogen, der kunne forkynde evangeliet for ham eller for hende. Og det vil sige, at
lyttede Zinzendorf til det der, og det var nok ligesom en drøm, der gik i opfyldelse for ham. Anton besøgte lidt senere også Herrnhut, og fortalte jo om slavernes forhold, og så var der en, jeg tror det var nogen af 20 brødre i Herrnhut, som meldte sig frivilligt til at rejse over og forkynde evangeliet. Og allerede i 1732 rejser der så to, nemlig Dober og Nitzmann. De rejser til Sankt Thomas via København med tilladelse fra den danske konge. Og så påbegynder de sådan set det missionsarbejde på de vestindiske øer, som jo er kommet til at betyde selv den dag i dag, at der er stadigvæk brødrekirker på de vestindiske øer. Vi har besøgt New Herrnhut på Sankt Thomas. Det var hertil de første missionærer ankom, og det er den første missionsstation oprettet af brødremenigheden. Herrnhut means the Lord's watch. So the first mission station is this place. It's that's why they call it New Herrnhut. So there's Herrnhut in Germany, and now you have New Herrnhut as a new mission, the new work. Herrnhut betyder under Herrens beskyttelse. På dette sted grundlagdes den første missionsstation, New Herrnhut. Så der er det oprindelige Herrnhut i Tyskland, og her New Herrnhut, som er brødremenighedens første missionsstation. Det er samtidig den første sorte kirke på verdensplan. De første missionærer kom hertil i december 1732, Leonard Dober og David Nitzmann. Efterfølgende kom der flere missionærer, men mange af dem døde på grund af tropesygdomme, og de blev begravet her på denne kirkegård. Allerede før brødremenighedens Christiansfeld blev etableret i 1773, blev der udsendt danske missionærer til Vestindien. De blev udsendt fra den sønderjyske Nordslesvigsk Missionsforening, der i dag hedder Brødremenighedens Danske Mission. Jamen, vi har den første, der rejser ud i 1754 fra Danmark. Det er en, der hedder Karies og kommer fra Slesvig. Og der, han er så den første af dem, der rejser ud. Og det var jo altså, de her godt mellem 20 og 30, der rejste ud over årene. Så det er ikke så mange, kan vi sige, men alligevel så betød det jo så også en forbindelse, og en måske endnu mere interessant forbindelse, det er, at i 1843, og det er jo interessant også for os i Sønderjylland, at der stiftes det, der kaldes Nordslesvigs Missionsforening. Det var en indsamlingsforening til støtte for skoleundervisningen af slavebørn på de vestindiske øer. Det vil sige, at den danske brødrekirkemission sådan set har sine første rødder. Det vil sige, altså i Sønderjylland, og det er jo sådan set nok et af de eneste danske missionsselskaber, som har sine rødder her i Sønderjylland. Så på den måde er der en ret vigtig rod i Sønderjylland, i og med at missionsforeningen startede her og støttede jo det arbejde, som von Scholten havde bedt brødremændene om at gøre. Nordslesvigsk Missionsforening udgav et tidsskrift, Evangelisk Missionstidene. I dette eksemplar fra 1884 er der blandt andet gengivet en takkeskrivelse fra brødremenigheden på Sankt Thomas. Og der er faktisk en takkeskrivelse fra medlemmerne af Jubelkirkens menighed på Sankt Thomas, som blev indviet den 16. maj 1884, og de skriver så simpelthen til de glade giver i Danmark. Kære brødre og fædre, på denne glade jubel indvielsesdag er det en særdeles glæde for os, at alle de til konferencen forsamlede missionærer og mange andre brødre og venner har indfundet sig for med os at fejre denne dag, på hvilken vi også vide og føle, at Herren, vor kirkes overhoved, er midt iblandt os med sin fred og nåde. Missionærerne lærte sig slavernes sprog, kreolsk, og de begyndte at holde gudstjenester på kreolsk. Men først og fremmest bidrog missionærerne til et helt anderledes menneskesyn på slaverne. Det, som var
påfaldende ved brødremenighedens mission, det var, at det var til slaverne, man rejste, og dermed begyndte man at give udtryk for et nyt menneskesyn. I hvert fald menneskesyn, der ikke deltes af alle, fordi det, at slaverne skulle have lejlighed til at høre evangeliet, det var nyt, og det var noget, som plantageejerne selvsagt var stærkt imod, fordi lige så snart, at der blev prædiket evangelium, så blev der også en undervisning, altså et aspekt af undervisning, og jo mere man underviser mennesker, des stærkere bliver de, og des stærkere bliver de også til at søge deres egen frihed. Og plantageejerne så jo nok, at det her, det var begyndelsen til noget, der på et senere tidspunkt ville blive til en afslutning, og det blev det jo så også ved emancipationen. Spangenberg, som var en stor leder i brødremenigheden, især efter sindsen derovre fra os derovre, og han begyndte med det samme at holde gudstjenester på kreolsk, og det vil sige, at kreolsk blev til kirkesprog, og det er faktisk ret vigtigt at være opmærksom på, fordi dermed så fik slavernes sprog en status, som de ikke havde haft før. Det var sådan, at når en slave blev døbt, så blev det vedkommende nævnt som broder eller søster, altså på fuldstændig lige linje med, hvad der skete andre steder. Og det er igen et udtryk for det menneskesyn, at brødremenighedens missionærer anså slaverne for at være ligeværdige mennesker. De følgende mange år, ja, der var der mange slaver, der blev medlem af brødremenigheden. Og længere op i tiden, så blev brødremenigheden også mere anerkendt. Og der var også hvide, der begyndte at komme til brødremenighedens kirker. They came to the then Danish West Indies in 1732. Missionærerne kom til de dengang dansk-vestindiske øer i 1732, og i 1741 etablerede de deres anden missionsstation her på St. John, og senere udbredte de deres mission til de andre jomfruøer, Antigua, Barbados, St. Kitts, Trinidad og Tobago. Emmaus her blev grundlagt i 1783. Dette er det oprindelige klokketårn, og vi vil gå indenfor i kirken. Loftet har form som en båd, der er vendt på hovedet. Et fantastisk håndværk. It's really wonderful craftsmanship. Som udgangspunkt skulle missionærerne selv tjene til deres eget ophold. De fleste af dem var uddannede håndværkere, men de erhvervede på et tidspunkt også et par plantager, hvor de selv håndslaver. Ja, i hvert fald så var det jo sådan, at brødrene jo rejste over uden, de havde ikke i den forstand en løn med, så de skulle jo selv skaffe sig deres udkomme. Og det er rigtig mange af dem var netop håndværkere, og var jo også med til at undervise slaverne i håndværk. Altså det var faktisk sådan, at der var ret mange tømrere. Så var det tit sådan, at de ville arbejde som tømrere om formiddagen, om eftermiddagen, og så midt på dagen i middagspausen om aftenen, der ville de så være ude blandt slaverne og forkynde evangeliet og tale med dem osv. Men det har nok også været sådan, at efterhånden har plantageejeren godt kunne se, at det var gavnligt for slavernes arbejdsmoral for eksempel, og blive kristne, og efterhånden, så, og det var selvfølgelig også noget, brødremenigheden arbejdede på, det var, at der kunne blive plads til, at slaverne havde et familieliv. Der er jo talrige eksempler på, at ægtepar, eller i hvert fald par, som er fælles børn, er blevet taget fra hinanden og solgt til forskellige plantager osv. Så på mange måder, kan man sige, der gik brødremenighedens missionær jo ind og forsøgte at forbedre forholdene for slaverne. Nu er der så ingen historie, der er fuldstændig positiv. Der er også altid skygger. Og det var jo også en overgang, hvor brødrene havde et par plantager, hvor de selv havde slaver. Og det gav faktisk anledning til nogle vældige diskussioner i den europæiske brødremenighed. Og det endte med, at man skilte sig af med
med de plantager der. Fordi det var simpelthen uacceptabelt, at brødremenigheden skulle have det. Men udover det, så må man nok sige, at der er mange positive ting at sige om brødremenighedens missionsarbejde på de vestindiske øer. Brødremenighedens virke og menneskesyn kom som nævnt til at spille en stor rolle for udviklingen. Men det var dog ikke sådan, at missionærerne direkte arbejdede for afskaffelse af de ofte meget brutale afstraffelsesmetoder og selve slaveriet. Because while a missionary converted them to religion, det at missionærerne omvendte slaverne til kristendommen ændrede ikke ved, at slaverne stadig blev behandlet lige brutalt. Jeg synes, at missionærerne skulle have gjort mere for at forhindre den umenneskelige behandling og forbedre forholdene for slaverne. Der kan man selvfølgelig sige, hvorfor talte brødrene ikke for slaveriets ophævelse? Og det har de nok gjort i nogen udstrækning, men alligevel ikke følt, at det var det, de skulle så at sige, bruge deres kræfter på. Jeg tror, de har været realistiske og set, at det var nok ikke dem, der skulle afstedkomme det. Men der er nok ingen tvivl om, at emancipationen, slavefrigørelsen, undgik meget blodsudgivelse netop på grund af brødremenigheden, fordi at missionærerne støttede brødrene eller slaverne i at blive frigjort, men henstillede, at det foregik med fredelige midler. Plantageejerne var i starten modstandere af brødremenighedens virke blandt slaverne, og det menneskesyn, som missionærerne praktiserede, kunne bringe dem i direkte konflikt med loven. Der er jo historien om Frønik, tror jeg, som blev gift med en mulatinde, som det skrives, omkring 1740, og så Martin var vist missionæren, der videde dem, og de blev alle tre fængslet og idømt ganske voldsomme straffe. Og så kom Zinzendorf, han besøgte jo øerne i 1739-40, tror jeg det var. Og han kom jo og fik dem, store og grævelige, og fik dem, gik jo i dialog med guvernøren og lederne og sagde, at de skulle altså frigives, og det blev de så også. Men det var jo et godt eksempel på, at de havde foretaget sig noget, og det fik voldsomme konsekvenser, nemlig når præsten havde viet en tysker og en halvblods, jeg ved så ikke, hvad hendes forældre var, men mulatinde, som det kaldes, eller kaldes dengang. Og det var jo altså forbudt. Og det kunne brødremenigheden jo ikke sige noget forkert i. Tværtimod, så var det jo sådan set en naturlig udvikling i forhold til hele deres tænkning. Missionsarbejdet blandt slaverne indebar helt naturligt også en begyndende undervisning af slaverne. So we didn't come to evangelize the persons by preaching the word of God per se. Vi kom ikke udelukkende for at kristne slaverne. Brødremenigheden udfører ikke kun missionsarbejde, men vi er også pionerer inden for undervisning. Så da missionærerne kom, begyndte de også at lære slaverne at læse og regne. Generalguvernør Peter von Scholten kæmpede i mange år for, at slavernes børn skulle undervises. For uden undervisning forudså han, at slaverne aldrig ville blive helt fri. Og her kom brødremenighedens missionærer til at spille en central rolle. Von Scholten, han havde øje for vigtigheden af undervisning, og han mente, at hvis med mindre at slaverne fik undervisning, fik lært at læse og skrive osv., ville de aldrig kunne blive virkelig fri. Han var så i kontakt med Herrnhut, var faktisk på besøg i Herrnhut, og der blev lavet en aftale om, at den danske stat ville bygge nogle skoler på øerne, men så skulle brødremenighedens missionærer stå for undervisningen. Og det var der flere grunde til. En var selvfølgelig, at det var nok svært at få danske lærere. Og de fleste af brødremenighedens missionærer, de var tyskere, men der har faktisk også været adskillige danskere i historiens løb, som har arbejdet som missionærer i de vestindiske øer. Så det blev brødremenighedens missionærer, som kom til at stå for undervisningen, og også fordi de havde jo et godt forhold til slaven. De var
meget respekteret. Med den historisk stærke indflydelse er det ikke overraskende, at brødremenigheden stadig har en naturlig stærk position på de tidligere dansk-vestindiske øer. So this year we celebrate 280 years since the erection of the sanctuary. Denne sten er rejst til minde om, at det er 280 år siden kirken her blev bygget, og at det er 285 år siden de første missionærer kom hertil, og at det er 560 år siden den oprindelige brødremenighed blev etableret. So as we celebrate our 100th anniversary. Her ved markeringen af 100-året for salget af øerne ser vi lyst på fremtiden, og brødremenigheden vil fortsætte med at vokse i regionen. The church itself continues to grow. So God bless you. Our church has come a long way because now I think we were among the first church that began or well having female pastors. Brødremenigheden er kommet langt, og vi var mellem de første menigheder, der fik kvindelige præster. I hele Vestindien har vi omkring 20 kvindelige præster. Efter næsten 300 år blev jeg i 2006 den første kvindelige præst i New Herrnhut. But we still have a pretty strong footprint, but again with St. John, one of the challenges here in St. John is that we suffer from migration. Vi har stadig en temmelig stærk base her, men på St. John har vi en udfordring med, at folk flytter herfra. Troen er stærk i denne del af verden. Gudstjenesten er højt værdsat. Du føler en samhørighed og et fællesskab med sang, glæde og menneskelig varme. Well, the church has a future. Brødremenigheden har en fremtid. Historisk vil der være op- og nedgangstider. Der kan være perioder, hvor man tror, kirken er døende, men kirken dør ikke. Kirken vil gennemgå sin egen udvikling, men vil altid forblive stærk. Så jeg ser en lys fremtid for vores kirke. We may wonder what's happening to our young people, but we have to plant the right seeds. And the church is planting seeds across the Caribbean. Vi kan undre os over, hvad der vil ske med vores unge, men vi har plantet de rette frø, som vi også har plantet frø ud over hele Karibien. Og så må vi ikke kun betragte kirken fra den religiøse side. For eksempel har vi en vigtig samfundsmæssig funktion. Vi har fødevarehjælp, som bespiser mange i dette samfund. Vi har også programmer, der støtter folk i personlig krise. Så kirken har en lys fremtid og spiller en stor rolle for samfundsudviklingen, socialt og økonomisk, såvel som religiøst og politisk. Really for me, working in different parts, meeting different people, it afforded me an opportunity. For mig har muligheden for at arbejde forskellige steder og med forskellige mennesker hjulpet mig til at tænke ud over min egen lille boks og komme tættere på andre mennesker på tværs af religionen. In other words, if you have a leader who tell lies. Når du har en stilling som leder i menigheden, må du vise ansvarlighed. Ærlighed og integritet er vigtigt. Med andre ord, hvis du har en leder, som taler usandt, så vil du miste tillid, og så vil du miste tilhængere. Men hvis du som leder fortæller sandheden, motiverer, påtager dig ansvar, så vil man sige, okay, du er en person, vi kan følge. That persons are able to say, well, okay, you are someone we can follow.